Ja, hej Mikkel, og velkommen til din screencast, som er evalueringen af din skriftlige opgave, My Moment of Initiation. Det jeg vil sige lidt om sproget, og jeg vil sige lidt om indholdet. Overordnet set, hvis vi skal sige lidt om indholdet, så forsøger du, og du kommer egentlig igennem kravene til opgaven ved sådan at strukturere med nogle overskrifter, så du egentlig kommer igennem de tre krav til opgavens indhold. Prøv at passe på med at strukturere ved hjælp af overskrifter, men prøv at skrive dig ind i det i stedet for, fordi du I don't know actually, der på en eller anden måde går du i dialog med overskriften, og det virker sådan lidt indforstået. Det er den ene del, og hvis nu vi kigger på, du skriver ikke ret meget. Meget af det er sådan linjeskift og sådan, og alt i alt er der vel en 2, 4, 6, 8, 10, 11, 14 linjer, og det er altså ikke nok, så du får simpelthen et fokuspunkt, der hedder kvantitet. Simpelthen prøv at skrive noget mere og få noget mere ned på skrift. I forhold til sproget, så laver du nogle, dit sprog det fungerer, men der er nogle relativt alvorlige fejl, hvor for eksempel en af dem her, I was just turned, der har jeg skrevet VB for verbum. Det er, der skal du have en bøjning af to have for, og sammen med den infinitive form af turned for at danne tiden perfektum. I was in the 7th grade. Artikelfejl. Det er måske mindre alvorligt lige nu. I had been. Der mangler et infinite verbum i forhold til det du vil sige. Så er der sådan noget med like og something like that. Det er sådan noget meget upræcist sprogbrug, som egentlig er talsprog, ikke også? Du har et udtryk to start to something, to start at. Undskyld. Start at something new. I thought about guitar for a long time. Ja, det er en præpositionsfejl. Og de der præpositioner, det er det der jo egentlig også, de hænger tit sammen med nogle verber. To think about something for a long time. To start at. Der skal du prøve at være opmærksom. Måske endda slå det op. Problemet er, det er, hvis du ikke er i tvivl, så slår du det netop ikke op. Men prøv at være lidt mere omhyggelig med det, hvis du kan. Den her, det er en tegnsætningsfejl, som egentlig bliver til en fejl i sætningsopbygningen. I wasn't sure if it was me, then one of my friends suddenly suggested. Der skal du faktisk have et punktum, ikke også, frem for bare et komma. Du må ikke binde hele sætningen sammen, blot med punktum. At the beginning og the 7th grade, 2 artikelfejl. Samlet, jeg skriver også lige omhu, og med omhu mener jeg, at du skal prøve at være lidt mere omhyggelig i forhold til den måde, du laver din sætning. Prøv at læse dem højt for dig selv bagefter. Det kan være, du kan fange nogle fejl der. Samlet giver det en vurdering, der hedder under middel. Okay.